her, altså. Der skal man have sådan en her. Mælken tager vi til sidst. Skal vi stå i samme rækkefølge? Har Randi fundet noget, hun godt kan lide, og noget, du ikke kan lide så? Jeg kan ikke lide noget af det. Jeg kan kun lide den her. Det her det er det eneste, jeg kan lide ud af alle de 4 ting. Det her er lige det værste. Hvad er det? Rødkål? Jeg kan ikke engang huske, hvordan det smager. Er du klar? Hvad vinder vi? Det ved jeg. Den der vinder, skal skrive et eller andet på Facebook. Nej, den der taber, skal skrive et eller andet på Facebook. Så væk, At man er en stor taber eller et eller andet, og den anden er en gud. Er du klar? Ja. Hvor meget skal vi spise af det her? Sådan her. Er det klar? Det er ikke bare marmelade. Der er klumper. Jo, med klumper. Hvad er det for nogle klumper? Jordbær. Skal vi så sige 1, 2, 3 nu? Er den i gang med at filme? Hvad er i Ja. den kande derinde? Te. Hvor er den? Mor. Styrer du? Er du klar? Ja. Og den anden er en gud og en taber. Og det Man skal skal stå der skrive, i at mindst man 2 selv- dage. Ja. Jeg tror, jeg vil lade mit blive. Skal vi starte med det her? Kan vi ikke starte med kagecremen? Ja, det bedste først, hva'? Ja. Det værste først. Skal vi starte med den? Nej, det tager vi bagefter, fordi så skal vi ud. Er du klar? Hvem? Man skal synge det. Er det sådan her? Ja. En skridt. 3, 2, 1, nu! Og så det næste. Hvad? Hvem gør det først? Elsa, du skynd dig! Nu er Elsa foran! Så mangler der kun gulerod. Mangler kun gulerod. Og så skal vi drikke noget. Syng og sig til kameraet, så vinder I. Fuck dig! Skynd dig! Jeg har ikke engang sunket rødkål endnu. Skynd dig at tænke. Min ryg. Bare skynd dig, skynd dig, så du vinder, Elsa. Skynd dig, så du vinder. Ja, kom nu! Jeg kan ikke synge det. Og Elsa har vundet! Jeg Yeah! skal spise, drikke det hele. Det er bare mælk. Det kan du godt lide. Det ved jeg godt. Skynd dig, drik det hurtigere. Randi er snart skynd foran. Så er Elsa vundet. Jeg skal... Hvad var det, du gik kold i der? Rødkål. I rødkål? Jeg tog bare en hel del, og så sang jeg. Vi kunne godt spise halvdelen af rødkål. Elsa tog bare det hele. Jeg tog bare det meste af det. Jeg gad ikke til at finde ud af, hvad der var hvad, så jeg tog bare det, jeg kunne, og så tog jeg det i munden. Med rødkål, der jeg tror, jeg brækker mig lige om lidt. Så du kan ikke lide brød. Kan jeg heller ikke. Jeg skyndte mig bare at synge det. Kunne man høre. Det er godt, jeg aldrig bruger Facebook, hva'? Jeg synes, det var mere ulækkert at tage en hel skifuld kagecreme. Det var det bedste. Jeg synes, gulerøden og mælken var bedst. For det kunne jeg lide. Så har de et stykke en gulerod i det er sådan en konkurrence. Det laver noget, jeg er sulten derhjemme. Jeg kunne bare have sagt, at man bare skulle spise alt det her, så havde jeg vundet. Problemet er bare, at det vokser i maven. Der står sådan en hel lavkage til jer. Nej, tak. Så skal Tima være med. Så vinder hun. Nej, så har du i hvert fald ikke snydt din søster. Der skal vi lave kage til Rasmus også.